Mit navn er Karoline Skov Rode de Tura, og jeg vil gerne være praktiserende læge. Det kan godt komme til at ske på mine svar fra min test og alle de der ting. De ligger i hvert fald i top. Hvis jeg er sådan totalt ombestemmer, så vil jeg gerne være firmadirektør. Jamen, velkommen til. Da jeg var 13-14 år, der brugte rigtig meget tid på badminton blandt andet. Badminton, det fyldte alt. Jeg ser lidt mig selv i ham, fordi at jeg har også brugt meget tid på gymnastik og sådan noget, og det kommer jeg stadigvæk til at gøre i lang tid. At bruge al tiden på noget, der er sjovt, har ikke fået nogen penge i kassen i sidste ende, det hænger ikke sammen. Så jeg skulle ud og finde nogle andre veje. Hvis man tænker, man vil arbejde i Bauhaus, så har man jo mulighederne for det, fordi man ligesom har fået at vide nu, hvordan det er, og hvordan man skal være som Bauhaus, altså medarbejder.